Hej alle sammen, og velkommen til Creeper Crackers her. Det her det er en unboxing af en pack. Er I klar? Bum. God til at starte med. Så Reese kan restore. Er det en legendary? Det tror jeg. What? Den er vild. Legendary. Den er den legendary. Hold da helt fast, mand. Hold da helt. 9 mana koster den. Hold da fast. Tak fordi I gad med. Alle sammen. Jeg har fået en legendary, og vi ses. Hej hej.